Lad os se, om kræfterne rækker til mere i dag. Det er det. Mia Rein. Og København håndbold fører med 4. Mia Rein har meldt sig ind i kampen her efter pausen. Og fik jo altså det der en skuffelse tidligere i dag, da hun ikke var med i VM-truppen. Vagn igen, Mia Rein. 23-34. København strammede skruen efter 38-40 minutter. Og så var der klasseforskel resten af vejen. Men de første 40 minutter, dem har Ajax København stor ære af. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.